Hej med dig, så er det blevet mandag og tid til dagens boost, og jeg vil gerne være ærlig. Jeg vil gerne være rigtig ærlig over for dig, fordi prøv at høre, min ærlighed kan forhåbentlig åbne for din egen ærlighed over for dig selv, fordi det handler om at vågne op og forstå, hvad det er, der er med mig og med dig. Helt ærligt, da jeg vågnede i morges efter en nat, hvor jeg ikke havde sovet særlig godt, jeg tror, det var lidt for varmt i mit soveværelse, så jeg sovede sådan lidt uroligt, så det første, der poppede op i mit hoved, det var: jeg har alt for mange ting i kalenderen i dag. Jeg kan slet ikke overskue det. Jeg bliver også for træt. Det er da den vildeste dag, jeg har stykket sammen. Og hvordan skal jeg overhovedet komme til ende, at jeg er nødt til at skrive til Rikke, at jeg aflyser det hele. Og så lå jeg bare og gjorde det til virkelighed. Og så kunne jeg bare mærke den nye stress, der kom over, hvordan skal jeg så få de her gæster i mit terapirum booket ind andre steder? Hvordan skal jeg lave de her, jeg skal lave en live i aften, jeg har et konferencekald senere på dagen. Hvordan skal jeg få plads til det? Hvordan skal det her gå op? Så jeg tænkte, nej, nu vender du det hele om. Og så på min Insta-story, der postede jeg et billede fra Dirty Dancing af Baby, der går på den der bro, hvor hun bare går ind i den der fede, fede energi. Og så tænker jeg, vender hele lortet om, undskyld mit sprog, og så vender jeg det til, at den der energi er min intention for i dag, og så taler jeg mig selv op. Jeg taler mig selv op ved at sætte pris på det, der er, ved at se, hvad der virkelig er dejligt, ved at sætte ord på, hvis noget føles godt, sådan virkelig sådan fintuner mit fokus på det, der virker. Fordi hver gang jeg gør det, så laver jeg en lille investering, en lille investering ind i mig. Og den investering ind i mig, den gør, at jeg sådan løfter min energi opad, mit kropssprog bliver anderledes, og jeg får det bedre og bedre, det vil sige, jeg får mere og mere lyst til dagen, og lige pludselig så er dagen i gang, og så er jeg i gang med mit liv, i stedet for at jeg har trykket stikket og sagt fra til alt, og så kunne sidde ovenpå og have dårlig samvittighed over, at det hele det bare stod stille, og jeg skulle skynde mig endnu mere i morgen. For jeg har faktisk struktureret en rigtig, rigtig fin dag i dag. Det havde jeg bare lidt glemt i morges, fordi jeg vågnede i et mode, hvor at jeg var lidt rundt på taget, fordi jeg ikke havde fået sovet nok. Og jeg tror ikke, jeg er enig om det her. Fordi hvis du stoler på dine følelser lige når du vågner, så kan de komme til at ødelægge rigtig meget for dig. Men hvis du lige tager en lille stund og arbejder dig ind i et andet mindset, tænker dig op, taler dig selv op, flytter fokus. Det her billede for mig, det gjorde, at jeg tænkte, den her dag skal blive rigtig god, og den skal blive den her energi, som det her billede, det udstrålede, for det der billede, jeg taler om fra Dirty Dancing. Så pludselig vender det, og det er bare det, jeg vil sende afsted til dig. Det er op til dig. Det lyder så simpelt, og det er så vildt krævende på en eller anden mærkelig måde. Det er i hvert fald krævende på den måde, at du skal ville det nok. Du skal simpelthen flytte dine tanker et andet sted hen, i stedet for at overgive dig til den tanke, der er, og dermed den følelse, der er. For det er jo følelsen, vi mærker først. Åh, jeg overgår ikke. Åh, jeg er træt. Åh, det bliver for hårdt. Det der åh, det kunne du skifte ud med noget andet, hvis du tænkte noget andet. Og det er jo ikke, fordi jeg skal løbe hovedløst rundt i dag og være super stresset. Jeg har en rigtig fin dag. Men jeg tænkte bare lige noget andet, da jeg vågnede, fordi jeg var træt. Jeg har fået vendt mine tanker, og nu glæder jeg mig rigtig meget til den her dag. Fordi jeg har en intention med min dag, og jeg har en intention med min energi, og jeg ved, hvem der er skabt. Ved du det? Og hvis ikke, så synes jeg, du skulle tænke over det, og så synes jeg, du skal gøre det. Og måske lige hoppe over min Insta-story, og så se billedet af Baby fra Dirty Dancing, der står på broen og bare er den fedeste energi. Jeg vil i hvert fald have en dejlig dag. Jeg synes, du skal gøre det samme. Gå ud og tage den. Det vil jeg gøre. Ha' det godt så længe.